Hej gutter, vi sidder i bilen og er lige på vej til Aalborg Lufthavn, hvor jeg skal flyve derfra og så til Malaga. Og så skal jeg køre i bus fra Malaga til Pozo Blanco, hvor jeg skal bo med min værtsfamilie. Så står vi her i Aalborg Lufthavn, og jeg står her med Søren. Yay. Og vi er klar til at tage til Spanien. Mega klar til Spanien. Vi har alle vores bagage med. Se, det er flot, det er flot, det er flot. Det bliver godt det her. Sally. Hej Sally. Hvad laver du? Hvad laver I, piger? Er du klar til Spanien? Ja. Glæder du dig? Turister. Helt vildt. Gør du det? Glæder du til at se din Spanier? Ja, mand. Hvad med dig, Sally? Er du klar? Ja, jeg er fuldstændig klar. Vildt. Har I set noget sjovt i shoppen? Duft. Ja. Ej, hvor duft. Ej, vi kan dufte igennem kameraet. Ej, det dufter så godt. Har du fundet en dejlig parfume? Ja. Nej, ikke mig. Hej Julie. Vi er på vej til Spanien i dag. Ja. Og hvad sker der i Spanien? Jeg skal bo hos en, der hedder Silvia. Jeg ved ikke, hvordan man siger det på spansk. Silvia. Carmen. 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 Det lyder sensuelt, når du siger det. Ja, det er også sensuelt. Jeg skal bo hos Pablo. Pablo. Nå, hils Pablo. Versace. Har du stadig ikke fundet din deo, Søren? Jeg tror bare, jeg tager det Lacoste. Tager du en Lacoste? Lacoste, the deo to trust. Best slogan ever. Made by Ali. Glæder du dig til Spanien, Julie? Det gør det. Hvad hedder din... Og jeg har lyst til en cigaret. Har du det? Ja. Du har altid lyst til cigaretter, din lille ryger. Kan du synge en sang for os? Ja, hvad skal jeg synge? Synge Nyankat. Okay, så syng en sang, du kan. Ed Sheeran. Det kan du godt. Syng. Ellers så kan vi også få en, der er endnu bedre til at synge. Julie! Se, Sofien synger meget smukt. Det var en af grunden til, at vi vandt vores MGP. Nej, vi kom på anden plads, det er rigtigt, vi vandt ikke. Du synger smukt, Julie. Se. Ej, det var faktisk hende, der var grund til, at vi kom på anden pladsen i vores MGP. This year, to save me from tears, I keep it to someone. Skal I se vores fly? Er det ikke flot? Så skal vi ind i flyet. Er du klar, så? Ja, som ikke klar. Som ikke klar. Bare en chill med woo, chill, woo. Bare mega chill, woo. Der er vores fly. Woo. Så sidder vi i flyet. Hej Søren. Hej Ali. Glæder du dig til, at vi kommer op i flyet? Ja, jeg glæder mig så meget. Så godt. Mega. Hej Sofie. Du ligner en, der har haft en dejlig lur. Ja, som alle åbenbart har set. Ja. Jo. Er det træls? Jeg sover ikke særlig pænt. Jeg synes ellers, du så meget godt ud. Ja, jeg ligger selv i søvne. Selv i søvne. Nej, det var lidt ulækkert det der. Ej, Ali, hvad spiser du? Jeg spiser pasta. Spiser du det? Og noget gulerødder og noget ærter. Du æder med en stor spand med mad, hva'? Ja. Er du glad for det? Hva? Er du glad for det? Ja, jeg er glad for mad, og især når der er meget af det. Her kan vi så se ud over verden i et fly. A few moments later. Nu er vi ankommet til Malaga, så nu skal vi... Skal du med, kommer. Så nu har vi kun 4 timer eller sådan noget. I bus! Yeah, så det bliver bare pisse hyggeligt. Yeah, 4 timer, yeah. Se Malaga Lufthavn. Ej, vi skal på de der. De kører ikke særlig hurtigt. De er ikke i gang. Den der er ikke i gang. Okay, wow, den der kører langsomt. Ja, den der. Okay, de går sygt langsomt. Ja, hvad sker der? Jeg vil jo gå samtidig med. Wow, øj, så laver jeg den her. Så, det var fundet vores Malaga. Ja, det har jeg sagt. Så
modsat. Men det er Men vi har fundet vores bagage, og nu skal vi køre bus snart. 4 timer. 4 timer. Vi skal bare sidde. Ja, det glæder vi os til. Så nu sidder vi i bussen til Pozo Blanco. Og turen kommer ikke til at tage 4 timer alligevel, men kun 2,5 timer, fordi ham der føreren, han skulle vist være fucking sindssyg. Se, er det ikke flat? Det er så flat. That is so beautiful. The beautiful view. Så er jeg ankommet til Pozo Blanco, og jeg skal bo hos min værtsfamilie, og de har taget rigtig godt imod mig. Og nu vil jeg lige vise jer det værelse, som jeg skal bo i. Det er et meget flot hus, de har faktisk.